Velkommen til nemt programmeringskursus i Word. Kurset er for begyndere og let øvede, og dette er video nummer 2, hvor vi skal kigge på brugerfladen. Så i denne video kommer vi til at kigge på startskærmen, hvordan brugergrænsefladen er i programmet Word, og vi kommer til at kigge på værktøjslinjen hurtig adgang. Vi kommer til at kigge på hele båndet og båndets knapper, og vi kommer til at kigge på, hvordan fanerne de er kontekstafhængige, og hvordan man kan skjule båndet, så man får lidt mere arbejdsplads. Så vi går over i Word. Når vi åbner Word, så kommer vi ind her, hvor man kan se, der er en masse forskellige skabeloner, man kan vælge imellem. Der er også et tomt dokument, og herover til venstre ligger der de seneste dokumenter, jeg har haft åben, og man kan også gå ned og sige åbne andre dokumenter og finde et dokument på sin computer. Men for lige at se brugergrænsefladen, jamen, så starter vi bare med det tomme dokument. Når vi har åbnet dokumentet, jamen, så får vi sådan et stykke papir op her, som vi kan skrive på. Heroppe har vi det, vi kalder båndet. Der er en række faner, og I kan se, at for hver fane, der er der nogle forskellige værktøjer. Vi kan for eksempel indsætte ting her. Under design kan vi ligesom ændre temaet eller farverne og skrifttyper. Layout, der kan vi gå ind og ændre retningen af papiret og markerne og kolonner osv. Og sådan er det med de forskellige her referencer, kan vi indsætte fodnoter. Forsendelser kan vi lave brevfletning. Gennemse kan vi lave ændringer i vores dokumenter. Og vis, der får vi forskellige visninger, vi kan vælge imellem. Så nu vi bare lige tager hjem her, så kan I se, at for båndet her er der også nogle ekstra knapper. Hvis vi klikker på den her lille pil hernede, jamen, så får vi en ekstra dialogboks op, hvor vi kan vælge yderligere ting. Den lukker vi bare igen. Ligesådan er der jo små pile forskellige steder, hvor man kan vælge flere ting. Så hvis man klikker på de små pile, jamen, så kommer der yderligere muligheder op. Udover båndet her og dets knapper, så har vi også den her lille værktøjslinje hurtig adgang heroppe i venstre hjørne. Der ligger de ikoner, eller der kan vi selv lægge de ikoner, som vi har allermest brug for. Det kan være fra båndet. Og hvis nu vi klikker på den lille pil her, så kan vi tilpasse værktøjslinjen hurtig adgang. Hvis jeg for eksempel klikker på ny, så kan I se, så kommer der et nyt ikon på her, hvor vi nemt kan åbne et nyt tomt dokument. Så her kan man altså sætte de ting på, man har brug for. Flere kommandoer kan man vel finde her. Der kommer en ny, en hel masse op her. Her er de oftest anvendte kommandoer, vi kan vælge mellem. Eller vi kan gå ud og finde kommandoer, der ikke engang er på båndet. Så nu vi bare lige prøver at blive her, jamen, så kan vi for eksempel, hvis nu jeg bruger mange fodnoter, så kan jeg klikke på den og sige tilføj og OK. Så kan I se, så fik jeg den op her. Jeg kan også gå ind og sige, at jeg vil have vist den under båndet, og så kan I se, så røg de her ned under. Så der er altså forskellige muligheder, og her skal man selvfølgelig kun lægge de ikoner, som man bruger tit. Hvis nu man synes, at alt det her det fylder alt for meget, jamen, så kan man skjule båndet ved at klikke på den lille pil herude til højre. Og det kan også være, at man kommer til at gøre det uden at ville det. Så kan man få det tilbage igen ved at klikke på fanerne. Og så lige sætte den lille nål herude fast. Og når vi holder pilen henover, så står der også fastgør båndet. Så har vi båndet her igen. Hvad der ellers sker, når man bruger alle de her forskellige knapper, det kommer vi til at se på i løbet af kurset. Men i dag, der er det bare lige sådan, at vi finder ud af, hvor er tingene henne, hvordan skifter tingene, når vi klikker på dem. Hvis jeg lige prøver at vise jer et dokument, hvor der er noget indhold i, så tager jeg en gammel opgave, jeg har skrevet her. Og der kan I se, at hvis jeg for eksempel klikker på et billede her, så kommer der også nogle yderligere værktøjer op, eller en ny fane her, der hedder billedværktøjer og formater. Og hvis jeg klikker på formater, det kræver altså, at jeg har klikket på mit billede hernede.
at den kommer frem. Men så kan jeg så gå ind og ændre nogle ting ved mit billede her for eksempel. Ligesådan hvis jeg klikker herude på det her felt herude, så står der tekstfeltværktøjer og igen formater. Og der kan jeg så gå ind og ændre for eksempel farven på det her felt. Så på den måde der afhænger mulighederne af, hvad man står og skal bruge faktisk. Ja, det var sådan set alt for denne gang. I næste video, der skal vi kigge lidt mere på, hvordan vi finder rundt i dokumentet ved hjælp af navigationsruden og ved hjælp af tastaturet. Vi skal kigge på dokumentrude og opgaverude og statuslinje. Og så skal vi se på forskellige visninger. Hvis man for eksempel skal udskrive, så er det meget rart at se det i forvejen. Eller hvis man skal læse en tekst, så er det meget rart at have den i læsetilstand. Så vi ses i næste video.